Sigge, du skal nå hen til mig, men du må kun løbe, når lyset er slukket. Sluk lyset! Du har 3 forsøg. 3, 2, 1. Sluk lyset! What the fuck, Sigge? Det er ikke bare mig. Hej. Ah! Hvad skete der? Jeg vandt. Vi ses. What? Tak for det. Jeg vandt challenge. Du vandt pizza også. Nej, hvad snakker du om? Jo. Hvad mener du? Jeg har mit tøj på. What?